Sebastian har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Sebastian har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil, og hør nu her, hvordan vi spille vil. Så skal vi lige have fat i guitaren her, så siger vi Sebastian har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Sebastian har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevirvel, og hør nu her, hvordan vi spiller, så er det klaveret. Bim, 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 bim. Michael, kan jeres fingre også sige sådan en lyd? Prøv lige her. Kan din, Sebastian? Ja, det er det, også, Emilie.